Transportafdelingen byder dig velkommen på det danske Stålvalseværk. Danske Stålvalseværk er Danmarks største genbrugsvirksomhed, som forarbejder gammel jern til nyt. Cirka 70% af det færdige produkt afgår med skib, men inden det når så langt, at transportafdelingens køretøjer har fat i produktet. Her ser du elstålværket. Med tilhørende skrotgård. Skrottet bliver taget i skrotgården ved hjælp af store kraner, som senere læser det ned i kurve. Når kurvene er fyldt op, kører de ind til ovnene og bliver tømt ned i ovnene. Da der ikke er plads nok i skrotgården, er man i perioder nødt til at køre det på lager, for senere at hente det ved hjælp af dumper og læsmaskiner. En del af skrottet kommer med bil, som aflæses i skrotgården efter at det er synet. Transportafdelingen står for ca. 98% af de tons, der transporteres, og til disse opgaver har man ca. 50 mand, som henholdsvis arbejder på fast daghold, 60 skift sygegange. Lad os se lidt nærmere på transportafdelingen. Inde i transhuset sidder mester Petersen på det ene kontor. På kontoret ved siden af sidder 5 skibsgående formand. Her ser du Oscar Rasmussen, som modtager tilbagemeldinger fra køretøjet, samt redigerer indtelefoneret over. Det er nu Kurt Molin, der har overtaget vagten.
Det er nu på tide at tage en tur med lokomotivet for at se, hvordan deres hverdag former sig. Laver du den inden frokost, eller hvad? Ja. Lukker syd, Kim. Ja. Hangaren, vi har vogn nummer 95, der skal sættes over på sydøst. Ja, det er også, vi tager nu. Du skal have iført gul tøj og vest, som bliver udleveret ved ansættelsen. Din opgave er blandt andet at stoppe trafikken, så lokomotivet kan passere vejene på en sikker måde. Vi har placeret videoen, så du kan få et indtryk af, lokoførerens synsfelt. Det er meget vigtigt, at du opholder dig i dette felt. Det er en del af din sikkerhed. Se efter, at vejen er fri, før du giver tegn til lokomotivet. Det er ikke alle steder, der er lige god plads. Tegnet, du ser her, er en vognlængde. Lokomotivlinjen giver et højt trafikal. Du går ind under pufferne for at koble af. Lokomotivføreren kører lidt frem, koblingen bliver slap, og du kobler af. Stå aldrig på siden af lokomotivet. Se altid i den retning, hvor de er kørt. Hvis manden bliver stående her, bliver han kendt mellem lokomotivet og vognen, da sporet spidser ind.
Lokomotivet skal ikke stands op ved vejen for at sætte rangermanden af. Rangermanden skal være på vejen, før lokomotivet kommer. Det giver en mere jævn rytme. Så henter vi tomme vogne på havnen. Trækket som maksimalt må bestå af 8 vogne, hvad enten de er læsset eller tomme. Læg mærke til rangermanden, der sidder hjemme og trækker. Han sidder på pukken. Det er ikke tilladt. Når du står ved vejen for at stoppe trafikken, skal du placere dig, så du har kontrol over det hele. Stå ved vejen i venteposition. Er din placering lige så vigtig. Placer dig så langt tilbage som muligt. Lukkede porte åbnes i god tid for at undgå skader på materialet. Ja, hvad betyder skiltet i dette tilfælde? Det betyder, at du ikke skal være der, for der er ikke plads til dig. Din plads på lokomotivet er i samme side som lokomotivføreren sidder. Han skal helst kunne se dig hele tiden. Ud på vejen. Så det passer med, at du får stoppet trafikken, når lokomotivet kommer.